I denne video vil vi vise dig, hvordan man bruger GoInsures nye Reopen feature. Hvis du har oprettet et tilbud til en kunde, uden at have afsluttet dette inden den ønskede ikrafttrædelsesdato, vil et sådan tilbud være udløbet og kan ikke binges. Med vores nye Reopen feature kan du nu genåbne et forsikringstilbud uden at starte forfra. Først klik på Mine tilbud, så find det tilbud, der er udløbet, og klik på Reopen. Nu skal du så vælge den nye fremtidige ikrafttrædelsesdato, du ønsker. Så klik Gem. Så klik Fortsæt på tilbuddet. Nu beregner den så en ny præmie med de samme UV-input som før. Nu er tilbuddet åbnet igen og afventer bekræftelse fra forsikringsselskabet, så den kan bindes. Det er selvfølgelig stadig vigtigt at vælge ønsket startdato fornuftigt fra starten, når du begynder på et nyt tilbud, da dette Reopen feature kun kan bruges 3 gange på samme tilbud. Tak for at se vores video. Vi håber vores nye Reopen feature kan hjælpe dig benytte GoInsure på en mere effektiv måde.